Hej, prøv lige at se den her fantastiske julesvætter, jeg har fået. Bacon Lover. Ikke? Er den ikke fed? Det er min yndlingsmedarbejder nede i Spar, det er Martin, og det er Spar Bedste Ty, som synes, at jeg lige manglede en super, super lækker julesvætter, som var lidt anderledes end dem, man normalt ellers kan købe. Og ved du hvad, Martin, den er jeg virkelig, virkelig glad for. Og den passer faktisk rigtig perfekt. Så jeg tænker, at resten af december måned, når jeg tager på arbejde, så er det den her julesvætter, jeg har på. Den skal nok vække lidt opsigt. Og jeg hører jo til dem, der mener, at bacon burde være et grundstof, og dermed optaget i det periodiske system som grundstof nummer 0. Fordi der er dybest set ikke noget madlavning, der kan mislykkes, hvis bare der er bacon i. Og hvis du nu har fået lyst til og lave noget med bacon, så er jeg ret sikker på, at Spar i Bedste, det bedste ty, har et fantastisk godt tilbud på bacon i diverse former. Det vil være både strimler og tern og whatever. Men jeg er i hvert fald mega glad for den her, Martin. Du skal have super tak. Jeg vil virkelig nyde den her på resten af december måned, når jeg tager på arbejde. God jul!